pyt for katten, jeg er tørstig. Okay. Er du tørstig? Er det okay, Valdemar? Det er faktisk mig, der selv er helt. Kom så med et brandvarmt hjørne nu. Ja, hvor er det vigtigt. Kom on, gutter! Sådan! Ja. Det er godt spil, mand. Og godt spillet sammen. Kæft, det er smukt, drenge! Hold da kæft, der var. Ja, der er god temperatur i dag. Jeg er klar igen. Jeg var i tvivl om, jeg skulle have jagt. Shit. Du gør det pisse godt med det. Så er det fandme. Igen. Ja! Hold nu op! Er klar? Raoul! Godt. Hvad så, Birk? Det er lækkert. Sådan da! Ja, sådan, mand. Så er der vandmelon. Så er der fandme vandmelon. Godt, Sixi. Hvis han ikke kom op til den. Nej, hvor er det et varmt skide. Ja, vandmelon. Jeg vil lige over og køber den. Ja. Lukas.